Mens danskerne nærmest flygter fra folkekirken, ja, så strømmer nydanskere til landets frikirker og katolske kirker. Hver søndag sætter cirka 17.000 nydanskere sig på kirkebænkene. Det viser en optælling foretaget af kirkernes integrationstjeneste. Ifølge deres ledere er der tale om en stigning på knap 70% over 10 år, det skriver Kristeligt Dagblad. En af forklaringerne er, at antallet af flygtninge og indvandrere med en kristen baggrund er steget de seneste år.